Godmorgen. Godmorgen. Var der pakke under træet? Ja. Hvad er det? Skumnisse. En skumnisse. Jeg er ret hurtige skumnisser. Skal jeg hjælpe dig med båndet? Det er jo en skumnisse. De er mega store. Prøv at se i forhold til min hånd. Kæmpe nisser. Og godmorgen. Jeg kan næsten engang se, hvad jeg selv filmer, fordi jeg er så træt. Vi ses lige stået op. Og jeg er helt hævet, og mine øjne er helt hævet. Men nu prøver vi lige at filme fra morgenstunden af. Fordi i dag er den sidste dag, inden at vi officielt går på juleferie. Og vi skal hen og aflevere børnene i institutionen lige om lidt. Og de skal have nogle ting med hen. En lille julegave til de voksne og sådan noget. Og så tænker jeg, at det kunne være hyggeligt sådan at få vlogget hele dagen. Vi plejer hvert år sådan at have en ting med til de voksne. Sidste år så var det sådan en lidt større. Der havde været sådan en kur, hvor der også var legetøj til stuen. I år har vi bare købt en lille æske chokolade til børnehaven og vuggestuen, de stuer, som vores børn går på, fordi vi bare gerne vil vise dem, at vi sætter pris på, at de passer så godt på vores børn, og at de gør deres arbejde så godt. Så vi har bare købt sådan en æske her fra Toms til hver stuerne, og skrevet en lille note på. Især her i december har de lavet virkelig mange fine ting derhen. Altså, jeg vidste jo godt, at David havde lavet juledekoration, og vildt hyggeligt, det her Adam også, vi skal faktisk have pakket dem ud. Så nogle mini-dekorationer. De får så mange gode idéer, de laver med børnene derovre. Så har de jo også bagt kager og sådan noget. I går der havde Adam bagt sådan nogle kæmpe julehjerter med glasur og det hele. Og de har jo også lavet julegaver sammen med dem. David har lavet en her, og Adam har lavet både til mor og far. Brugsøgerne har selv skrevet kortene vildt cute. Så de fortjener helt sikkert en lille gave derovre. Men nu filmer jeg i hvert fald bare hele dagen i dag, og jeg håber som altid, at I har lyst til at kigge med. Hvordan vidste du det? Kan du tale med David? Mini kinderæg. Skal du også åbne kalender, gamle? We got them. Hvor kalder du mig gammel? 33, det er ingen alder. Jeg har lige fået kørekort jo. Ja, og jeg går som en gammel mand. Ja. Jeg pumper. Det kan du ikke mere. Nu er det lukket ned. Hvad? Gym. Haps. Jeg fandt noget lidt sjovt i Lidl her den anden dag. Sådan noget organisk tandpasta. Som sådan noget kultandpasta, jeg ved ikke helt. Men så skulle det åbenbart gøre tænderne videre. De virker sikkert ikke, men jeg kunne ikke lade være med at købe det. Jeg synes, det var lidt sjovt. Det vil jeg lige prøve nu. Jeg vil se på bakken, mor. Ej, hej lille nisse. Hvor er du fin med nissehue og juletrøj på. Wow. Skal du se spejlet? Ja. Nå, ser du fin ud. Så er du klar til sidste dag i vuggestuen inden juleferien? Okay. Ja. Jeg købte også lige en ny sådan bambus tandpasta, fordi jeg tænker, hvis det er sort, om det så farver tandbørsten. Det ser lidt giftigt ud. Men altså, det skulle jo være helt organisk og naturligt, så der skulle ikke være noget med det. Kommer nissen igen? Hvad er der på din trøje? Jeg mor ved ikke helt, hvad det er for et dyr, det der. Det er et marsvin. Et marsvin? Mm. Nå, et nissemarsvin. Jeg har lige holdt pakkerne. Det er faktisk lidt dårligt, at vi kører, fordi vi bor ret tæt på institutionen. Men nu har vi jo lige fået en ny bil, og Henrik har fået kørekort, og så vil vi jo godt lige ud og køre lidt en gang. Ikke? Jeg skal også ud og køre bagefter. Når du skal videre? Ja, jeg skal ikke lande med byen til eksamen. Så giver det mening. Og Henrik, han får kørt en masse for tiden og får øvet sig. Det er først, når man har kortet, at man lærer at køre bil, ja, er det ikke sådan? Det vil man sige. Ja. Er du stadig glad for den nye bil? Mega glad. Ja, det er. Hver dag sidder jeg bare her. Og har det for fedt. Hvis I ikke så vores forrige vlog, så overraskede Henrik og gav ham den her bil, uden han vidste noget. Stille og roligt. Og det var ret fedt. Så nu har vi bil for første gang nogensinde. Ja, det skal vi have resten af vores liv. Ja, det er i hvert fald lidt nemmere, når man har kids. Ja. Der er faktisk gået ret mange timer. Hvor mange er der egentlig gået? Klokken er 1, og jeg var hjemme efter at have afleveret børn 8:45. Og lige siden da har jeg ikke filmet, fordi jeg bare har først gået og ordnet nogle praktiske ting og hjemme, ryddet op og vasket tøj og sådan noget kedeligt noget. Og så har jeg snakket rigtig meget i telefon og siddet rigtig meget på min computer. Bare lige sådan en lille side note. Det der med at være selvstændig, som man jo er, når man laver YouTube og tjener penge på det, lige meget om det ikke er så mange penge, så skal det jo registreres og beregnes, og der skal betales skat og sådan noget. Og det taler ikke altid så godt i spænd med det der med at være på SU også, fordi når vi er unge forældre under uddannelse, så får vi jo selvfølgelig noget boligstøtte, vi får noget tilskud til børnepenge, og vi får noget
tilskud til vores institutionsplads til børnene og sådan noget. Og det er sådan noget, der bliver beregnet ud fra oplysninger fra skat. Men indtægt fra en sådan selvstændig virksomhed eller virke, det er jo noget, man oplyser sådan ved årsopgørelsen. Det er bare sådan noget, man skal holde øje med i løbet af året og sådan noget. Men nu har jeg fundet en løsning på det, men det krævede bare ja, lidt over 4 timer, hvor jeg har siddet med tal og snakket med tusindvis af forskellige mennesker og sådan noget. Og det siger jeg bare lige nu, fordi det betyder, at jeg er lidt mentalt udkørt. Så hvis det skinner igennem i resten af videoen, så ved I hvorfor. Men nu tænkte jeg, at jeg vil pakke måske de sidste gaver ind for i år. Jeg siger måske, fordi man ved aldrig. Altså jeg har godt nok pakket mange gaver ind i Vlogmas, og det gjorde jeg også sidste år. Men hvad jeg lige sådan kan tænke mig frem til, så bliver det sidste gang. Og det bliver så pakkespilspakkerne til juleaften. Vi plejer altid at spille pakkespil. Og vi skal have 2 pakker med hver, og fordi at vi jo ligesom er 4, mig og Henrik og 2 børn, så skal vi have 8 pakker med. Og nu viser jeg dem lige. Så til dem af min familie, der kommer juleaften, så må I bare lige lade være med at kigge eller spole lidt, hvis så I ikke ser, hvad vi skal spille om. Det er sådan set alt sammen noget, man kan spise eller slik, fordi så tænker jeg, så er det lige meget, om det er børn eller voksne, der vinder tingene. Jeg har købt 2 sådan nogle Smarties-rør, og dem, det var sådan lidt med tanke på børnene. Vi plejer også bare at bytte lidt, hvis det er, ikke? Og så har jeg købt Superflyers, skumfiduser med chokolade rundt om, guldmønter, der tænkte jeg også lidt på mine børn. Ej, jeg kan se, der er faktisk en ting, der ikke er spiselig. Efteraber, ej, det havde jeg helt glemt, jeg havde købt. Det er altså ret sjovt. Alt det her har jeg bare købt i 10'eren. Så trækker man et kort, og så tror jeg, at så gør aben noget på kortet, og så skal man gøre det samme. Det synes jeg bare er meget fedt. Og så er der en kæmpe pakke Twix. Og 2 Mentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, det passer med 8 pakker, så dem vil jeg lige pakke ind. Jeg begynder sådan at tænke om, der overhovedet har været en Vlogmas, hvor jeg ikke har pakket et eller andet ind. Som jeg sagde, så har omstændighederne for vores jul også ændrede sig. Der er nogen, som skulle have rejst herover, som ikke kommer alligevel og sådan noget. Og det blev allerede besluttet før det seneste pressemøde. Og det er jo noget, som kommer til at påvirke os alle sammen. Jeg håber, I alle sammen er ved godt mod derude på trods af alt. Vi skal nok nå i mål med alt det her, selvom det har været et underligt år. Det er bare noget, som har påvirket hele verden i virkeligheden, ikke? Og det hele er så underligt. Men vi skal nok klare det. Og det er så også irriterende et eller andet sted at sige, ikke? For dem, som så har oplevet at miste og sådan noget, de synes måske ikke rigtigt, at man har klaret det, vel? Det er forfærdeligt, og det er bare mega nederen. Jeg har også tænkt lidt over, at nu har I jo lige set den video, hvor Henrik får sit kørekort, og den video blev jo lagt op efter, at de aflyste alle køreprøver i hele landet. Men det er fordi, jeg filmede videoen en uge før den blev lagt op. Jeg valgte bare at lægge den op lidt senere. Jeg vil godt have den video op en weekend, fordi det er ofte der, videoerne klarer sig bedst, og det var en video, jeg selv synes var ret sjov. Så den ville jeg godt lægge op på et tidspunkt, hvor flest af jer havde mulighed for at se den. Så han var bare så lettet over, at han nåede at få taget sin køreprøve, fordi at, ja, det skal ikke være nogen hemmelighed, at det er noget, han har talt om så mange år nu. Nu vil han bare gerne have det, ikke? Så det var dejligt i det mindste, at det lykkedes. Nå, jeg har stadig en del gavepapir tilbage her, så vi kan lave lidt forskellige pakker. Jeg ved så ikke, hvor meget bånd jeg har. Det er lidt hadet, det her papir, men jeg vil bare godt prøve at genbruge, i stedet for at smide alle de der små stykker ud. Ej, jeg er så stille. Jeg tror, jeg sætter en podcast på. Jeg er begyndt at høre en ny en. Eller, den er egentlig ikke ny, men jeg har bare først lige opdaget den. Det er en, der blev lagt op i sommer. Nu siger jeg ikke højt, hvad den hedder, fordi det ved jeg ikke, om man må på YouTube, men jeg kan vise jer det. Det er denne her, og det er en podcast for voksne, vil jeg lige sige med det samme. Men der bliver taget vildt mange forskellige problemstillinger op, og der er virkelig mange forskellige sådan, debattører og sådan noget, der er gæster. Og jeg synes, at det er helt vildt sjovt og spændende på samme tid. Så den kan jeg godt anbefale til andre voksne. Så var der lige en stak pakker mere, som kan komme over i bunken derovre af julegaver. Der er blevet tyndet lidt ud, fordi vi har fået afleveret og sendt en del. Vi har hentet kits, og nu har vi lige spontant besluttet, at vi tager til Aakirke Juleby. Skal jeg lige skrue ned for det her? Ja. Og hvis I ikke er bornholmere, så ved I det nok ikke. Men der er en by, der hedder Aakirke By, og de plejer hvert år at lave sådan en juleudstilling i byen. Og det plejer at være ret hyggeligt. Så det vil vi lige tage op og se. Det bliver ikke ret lang tid, for det bliver mørkt lige om lidt. Men det bliver bare sådan en vi er gået på juleferie hygge ting. Det er faktisk ret praktisk, når man skal lave vlogs og sådan noget, at man kan sidde her på passagersædet. Det kunne jeg ikke dengang det altid var mig, der skulle køre, så kunne jeg ikke rigtig filme noget. Ja. Nu kan du bare fyre den af. Ja. Og I har juleferie. Er det fedt? Ja, juletrøje. Ja, du har haft juletrøje på i dag. Synes I også, der er god plads deromme på bagsædet i vores nye bil? Ja. Ja, der kan også sidde en ekstra der i midten.
mine bil har faktisk også fået et navn. Den hedder Monster. Ja, hvor er den fin. Hop du bare op. Den bliver trukket her af Rudolf med den røde tud. Alle de andre har fire. Se, nu kommer nissetoget. Ej, det er så fint. Nisser! Og peber ned ad slottet. Desværre er det meste jo lukket på grund af... Ja, ligesom alt andet. Fitnesser. Prøv at se. De holder jul derinde. Jamen, jeg har fundet nisser. Wow. Fitnesser. Sidder du godt, lille nissemand? De er jo kæmpe nisser. Lige så store som juletræet. Så blev det lige mørkt. Det er ikke helt galt at bo her, er det? Ej, det er perfekt. Life is good. Vi har lige spist aftensmad, og lige om lidt så skal vi putte børnene, så jeg tænker, at jeg bare afslutter videoen nu. Jeg sidder bare og redigerer, og vi skal tidligere op i morgen, så vi skal også tidligere i sengen forhåbentlig. Men jeg håber, at I har nyt at kigge med ind i et afsnit af Vlogmas. Der kommer 2 afsnit mere, så hold endelig øje med det, og så bliver jeg rigtig glad, hvis du har lyst til at abonnere, hvis du ikke gør det i forvejen. Hej hej! Hej hej!